velkommen til en Beanfuls Challenge med Anders. Ja. Nej, det er ikke dem her. Men Dem her. vi har, jeg har været i USA, og vi har fået sådan nogle, vi har den her spilleplade her, som vi bruger. Og så har vi Den her. den her, Jellybeansene, og så har vi her, hvor vi kan Den se, hvad her. der står. Og der er 2 nye, som er gammel ost, eller karamelkorn, karamelpopcorn, eller også så er det, og så har vi også lakrids, eller hvad var det hed? stinkdyrspis. Ja, stinkdyrspis. Lad os komme i gang. Hvem starter? Ja. Pis. Den ældste starter. Ja. Plejer det ikke at være den yngste? Du er den yngste? Okay, så starter jeg. Ikke for noget, men jeg er ældre end ham. Jonas, vi... Og det bliver... Yes, jeg fik en god en. Det bliver lime eller Nej, det der er... nyslået græs. Nej, men den stod der. Nå, okay. Lime eller nyslået græs. Nyslået græs. Ja, okay. Ja. Og så slår vi, og det blev... Lakrids eller stinkdyr. Pis. Goddammit. Vis den lige. Den her. Den ser fuck og grim ud. Imens jeg lige spiser den, så henter jeg lige en skål. Hav. Okay. Den smagte ikke for dårligt, Jonas. Har du spist den? Nej. Spis den. Okay. Jeg vil ikke. Det her, det er alt andet end der Chris. En stinkdyrspray. Ad. Kraftedeme. Skålen er her. Jeg er lige klar med den skål. Ah! Vis det. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Ej, det gør det her derhjemme. Lægger jeg ned i. Det er en fandme idé. Fuck, jeg skal brække mig. Der stinker. Jeg tror lige, vi åbner vinduet lidt. Det er kraftedeme klamt. Nej, der er noget, der står fast i mine tænder. Videre til næste. Er I klar? Og det bliver baby wipes eller kokosnød. Jeg er heldig indtil videre. Han cheater. Altså ikke for noget, men du cheater, Jonas. Det smagte dårligt. Baby wipes. Han får Hundemad. hundemad eller chokoladebøden til sig selv. Hvis jeg får hundemad. Han fik hundemad. Stiller i skålen udenfor. Jonas, jeg har en forfærdelig eftersmag nu af... Gud, tag noget vand. Straks. Jeg er ikke tørstig. Det er det, der har nydelsen ved at... Ja. Så er det min tur. Hov. Du skal have stinkdyrpis. Hundemad eller... Nej, vent. Ja! Jeg hader det. Hundemad. Fuck, jeg skal lige have skålen. Sig det ikke. Jamen, jeg er altså syg, så... Du hørte ikke noget, vel? Du må ikke knække den ind. Du må ikke knække den. Jeg kan ikke dufte noget, jeg er alligevel også syg. Ultimate spin. Er du klar, Jonas? Ja, klar. Det er... Lige midt imellem. Så tager vi ny en. Ja. Goddammit. Det bliver... Medic. Den her.
endelig noget godt. Sikkert lime, så bliver det rigtig godt. Jeg får lime, men det smager helvede. Så bliver det min tur. Folk er jo sindssygt, at de putter stinkdyrspis. Det bliver Hundemad eller chokolade. så gider vi ikke mere. Så stopper vi. I gang med dig. Nej, så stopper vi. Nej. Nej. Jo. Jeg har fået 2 dårlige træk. Du får... Hvilken en skal jeg tage? Skal jeg tage 1, 2, 3 eller 4? Hvilken en tror I? Jeg henter lige skålen. Efter når man har spist slime og hundemad. Hvis snart du har spist stinkdyrspis, så er du Når jeg har spist den her, så er det spiser andre ting, og så slutter vi. Hvorfor? Vi er lige i gang med det. Du propper den ind i munden. Chokoladebuden. Du skal jo ikke sidde og lugte til den. Ej, men jeg bed i den, og så lugtede jeg. Og så... Det tæller jo ikke. Jo, godt. Det er 1, 2 spis. Så er det din tur. Jeg fik chokoladebid ud en. Det vil sige, Yes. hvis vi får begge to en dårlig, så stopper vi. Så er det her... Kræftet med det her. Så. Vent lidt. Værsgo. Kom nu. Puh. Godt. Det er fucking hundemad. Ad, hvorfor? Jeg starter med at få stinkdyrspis. Så får jeg hundemad. Så får jeg lime, og det smager slet ikke godt. Og så får jeg hundemad. Så siger vi farvel. Nej, til den her. du glemte at slå en gang til. Du sagde en gang Nej. til. Jo, Jeg sagde, når jeg spiser den, så slår du, og så stopper I. men du mangler stadig en, så er det fair. Nej, for når jeg starter. Nå ja. Nå, vi siger vel. Tak fordi I vil... Han cheater. Tak fordi I vil se Han med. cheater. I må gerne huske at like videoen og Subscribe. abonnere. Og så skriv ned i kommentaren. Ses næste gang. Hej.